En mand med en ølflaske i hånden. En gift kvinde, der godt kan lide at snige sig over til kommunefoden. Eskimoerne har ikke forstand på penge. Og en dansk kolonibestyrer, der ikke har særlig stor respekt for sine medmennesker. Sådan er scenen sat i Nationalteatret om komedien i kolonitiden. Tiden er nemlig moden til, at man kan gøre krig med kolonitiden. I dag er der stadigvæk folk, der prøver at sætte deres problemer i forbindelse med kolonitiden. Jeg synes, det er noget pjat. Altså, vi skal komme videre. Siger Mikke Thomsen, der spiller hovedrollen som Jeppa. Han mener, at vi skal begynde at se fremad og kigge på den fortid, vi har haft, og gøre krigen med det. Jeg tror, det den eneste vej frem er at kunne se lidt mere positivt på ting, i stedet for at være så selvmedlidende. Kong Christians døde højenmagt i Men samtidig med, at man vil tage gas på kolonitiden, så er der emner i stykket, der er stadig aktuelle, siger Svend Sorin, som en mand med ideen om at tilpasse stykket til grønlandske forhold. Tanken med det var, at kolonimagten fandt den mest trygfældige grønlænder af alle grønlændere, og brugte ham som et bevis på, at alle grønlændere er som ham. Men hvad har vi så her? En død eskimo! De fandt ikke en dygtig grønlænder. De fandt den værste og viste ham op. Og sagde, sådan er I. Og det har jo sket, og det skal fortsætte i dag. Jappa. Jappa? Ja, han der har den onde kone. Ja. Jappa! Jappa! Vågn op!